Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave noget, noget som jeg ikke har gjort på den her kanal. Jeg skal lave smør slik. Nå, så vi skal smage på noget slik i dag, og det er noget, ja, noget lækkert slik, håber jeg. Vi har det her, og vi har alt muligt hernede. Så ja, det synes jeg bare, vi skal komme i gang med. Vi starter med det her. Så er det den her. Jeg vil give den her en, 6'er, og det er 1-10. Det ser meget godt fast i tænderne. Så nu synes jeg bare, at vi skal smage det næste. Det er den her chokolade-en. Og det er noget slik fra Danmark og Tyskland af, så ja. Ja, det er noget for tysk. Den her tager vi. Så. Den her. Jeg havde sådan nødder med chokolade. Hvis det er sådan nogle sygt hårde nødder. Den her, den vil jeg så give en, en 8. Ja, det er alt for tæt. Nu synes jeg, vi skal smage på det næste. Ja. Den her slikkepind her. Ja, jeg får den fra, den er for, den er for Danmark. Ah, what the? Den har jeg spist i dag, men. Lige meget. Ja. Den her, den vil jeg gerne give en 9'er. Det er sådan der, det ved jeg ikke. Ja, det må det være. Nu skal vi smage på det næste slik. Det her. Skal vi smage på, det er sådan noget chokoladeslik noget her. Det er for England af. Ja. Det er noget engelsk slik. Så ja. What the? Ikke med den. Nu vil jeg så smage den. Ja. What? Tror jeg, hvis jeg har smagt nok. Den her, den vil jeg så give en. Nu skal jeg lige smage efter igen. Jeg tror ikke, den det nu. Jeg vil gerne give den en 7'er. Ja, nu skal vi smage på det næste slik. Så har jeg fundet noget slik. Den her. Den skal vi bare åbne. Den er England. Den er fra England. Så. What? Elias, jeg synes, jeg er med herude. Det skulle du altså til at uploade nogle flere videoer. Fordi at det er en uge siden, du har lavet en video. Men du har også lavet playlister. Men
Det er jo ikke helt rigtige videoer, men nu skal vi smage på slikker. Ja, nu skal jeg så smage på slikker. Ja. Det ved jeg ikke helt om, hvad jeg har gjort. Fordi at den var bare kortet, og så spiste jeg den, og så... Jeg ved ikke, om I har set det her to gange, men... I morgen skulle vi sige, at I ser det her to gange, men... Nu er jeg så smagen. Og hvis jeg også havde koldet, det var det for England, det her stik. Den vil jeg gerne give en 10'er. Den er faktisk ret godt. Nu vil jeg så smage det næste slik, hvis jeg har mere slik. Ja, vi ses lige om lidt, hvis jeg har mere slik. Så har jeg fundet noget slik. Wow! What? Det røg bare ud. Og jeg skal ikke smage mørk chokolade, det er bare klamt. Det er tysk. Den ser sådan her ud. Så nu vil jeg så smage på den. Jeg smager mørk chokolade, og det lyse, så. Her er der en lys en, og der er masser af mørke. Sådan der. Nu vil jeg så smage dem. Og det ser sådan ud. Som I så på mig, synes jeg ikke, den smager ret godt, men den giver jeg altså, hvad? Jeg er i gang med at lave video. Den giver jeg nok en 3'er. Nu vil jeg så smage den her. Jeg vil så give den her en 7'er. Nej, 6'er. 6'er. Åh, den er heller ikke helt godt. Så smager vi det værste slik ever. Det værste slik kommer, når jeg lige har kortet. Bean Boozled. Jeg spiser lige den sidste slik ting i den her, så kan jeg spytte du i den her. Fordi det her, det bliver klamt. Det er klamt på. Spis lige den her. Nej. Det gør jeg altså ikke. Jeg er nødt til. Har masser af slik. I kan bare komme hjem til mig, så kan jeg købe. Så kan jeg give jer noget, men er du galt, jeg har meget slik. Ligesom at det er det eneste, jeg samler på, mand. Og nej, jeg sover ikke med natlampe, hvis I lige kan se den her. Altså, den der. Men alle er bare fordi, at der var mindre at have den. Så, væk med den. Skal I ikke tro, at jeg er et lille pattebarn? Nu vil jeg så smage bingebussen. Jeg har kun sådan to smage, og jeg tror, de får lige høje. Ved du, så tager jeg bare en eller anden. Og hundemad. Det er sådan lidt glad for, ikke lidt glad for. Sådan hundemad eller chokoladebudding. 3, 2,
Chokoladepudding. Ja, det er chokoladepudding. Ja. Det var så alt for den her video. Håber I kunne lide den her video. Husk at like, smide en shop, abonnere. Smid en comment, alt muligt. Det der. Vi ses i næste video. Ja. Hej hej.